Velkommen til. I den her video skal vi lave et yoga flow med fokus på balance. Og selvom du ikke har en fantastisk god balance, så synes jeg, du skal prøve at være med og udfordre dig selv alligevel. Start bagerst på din måtte og placer dine fødder sammen, så dine hæle og dine tær, dine store tær, rører ved hinanden. Tag så lige så stille og placer hænderne ned langs siden og luk øjnene. Og så prøv at mærke, hvordan din balance allerede er udfordret bare ved at stå her. Hvordan du står og skubber lige så stille i fødderne for at holde balancen. Selvom du står stille her, så står dine fødder og arbejder hele tiden. Læg så dine øjne åbne og tag en dyb vejrtrækning, mens du tager armene op over hovedet. Pust ud, hænderne ned langs siden. Det gør vi igen. Træk vejret ind. Den her gang tager du så hænderne foran hjertet og kommer hele vejen ned. Træk vejret ind, stræk ryggen lang. Og prøv så at blive her og komme op på dine tæer, op på dine fingerspidser. Se om du lige kan finde balancen. Pust ud, vup tilbage. Prøv så at stå og lege lidt med balancen her. Kom frem og på tæer og fingerspidser. Pust ud. Kom tilbage. Træk vejret ind og op på tæer og fingerspidser. Og pust ud. Det gør vi igen. Og smelt så ned denne gang, hvor du puster ud. Træk vejret ind, gør ryggen lang. Og kom så lige så langsomt frem, kravl frem i en planke. Hold den her stilling. Mens du trækker vejret ind, puster ud. Træk vejret ind. Og kom langsomt ned på din mave. Kig op mod loftet, træk vejret ind, pust ud, kom tilbage i barnets stilling. Træk vejret ind, kom op på alle fire, og her laver vi et par cats and cows, kig op mod loftet. Pust ud, kig ind mod navlen. Træk vejret ind. Pust ud. Sidste gang. Kig op. Og pust ud. Næste indånding, der kommer du op på alle fire. I din downward dog. Her tager du dit højre ben langt tilbage. Træk vejret ind. Og åbn så din hofte. Tag en dyb indånding her. Og pust ud. Sæt benet frem. Kom så op i din lunge, træk vejret ind. Og lige så stille her, få vægten frem på dit forreste ben. Pust ud. Og kom op i din første balance her. Kom op i en flyver. Her bliver vi, mens vi trækker vejret ind. Og pust ud. Træk vejret ind. Og pust ud. Tag så forsigtigt dine hænder frem. Udfordre dig selv en lille smule. Og hold den en enkelt indånding. Og udånding. Kom så op med dit knæ frem foran dig. Og prøv at vugge en lille smule med benet her fra side til side. Skab en lille smule bevægelse og udfordre dig også din balance en lille smule. Tag så din fod. Placer den oven på dit lår. Her må du gerne holde fast i foden med din højre hånd. Og se, om du kan søge en lille smule ned her, for at få et dejligt, dejligt stræk ind i din hofte, imens du udfordrer din balance. Tag så fat i din fod med din venstre arm, og stræk langsomt tilbage i dancer's pose. Brug den forreste
hånd som en styrepind. Træk vejret ind. I slip. Pust ud og søg langsomt frem med hænderne. Og søg ned over dit forreste ben. Stræk begge ben. Sæt dit venstre ben ned ved siden af det højre. Buk tilbage. Armen op over hovedet. Sæt dig dybt ned. Og pust ud. Tag en dyb indånding. Pust ud, stræk benene og fold ned. Gå så begge ben tilbage. Træk vejret ind. Pust ud, søg ned. Træk vejret ind, kig op mod loftet. Pust ud, kom tilbage i din downward dog. Træk vejret ind, lad din venstre fod søge op mod loftet. Pust ud og åbn hoften. Her tager vi et par indåndinger. Og pust ud. Træk vejret ind igen. Pust ud og sæt benet frem mellem dine hænder. Træk vejret ind. Kom op i din lunge. Pust ud. Søg lidt dybere. Træk vejret ind. Pust ud og kom op. Lige så stille i din flyver her. Hænderne ud til siden. Spænd op i din mave. Stræk benet tilbage. Træk vejret ind. Pust ud. Træk vejret ind. Pust ud. Hænderne frem. Træk vejret ind. Stræk det bagerste ben. Pust ud. Søg langsomt op. Lav et par dejlige sving med hoften her. Tag så dit højre ben. Placer foden op på det venstre lår. Tag fat i foden. Og søg langsomt ned her. Træk vejret ind igennem næsen. Og ud igennem næsen. Ind igennem næsen. Og giv slip. Tag fat med din højre hånd om højre fod. Og søg langsomt tilbage i en dancer's pose. Over kroppen frem, benet tilbage. Og brug din venstre hånd som en styrepind. Træk vejret ind. Pust ud. Søg frem med begge hænder. Fold ned over benet. Stræk det bagerste ben. Og søg så dybt du kan. Sæt dit højre ben ned ved siden af den venstre. Buk dybt ned. Stræk hænderne op. Og søg ned. Træk vejret ind. Pust ud. Og fold ned over dine ben. Træk vejret ind, stræk ryggen. Pust ud og gå tilbage. Træk vejret ind. Pust ud, søg ned. Træk vejret ind, kig op mod loftet. Pust ud, kom tilbage i din downward dog. Træk vejret ind, kig frem. Og hop lige så stille frem i en dyb bred squat. Her kan du lige tage dine hænder, placere dem sammen i namaste, og så kan du lige så stille stå og balancere lidt her fra den ene side til den anden side. Giv lige så stille slip og placere så bagdelen ned. Her tager vi lige en afsluttende stilling, hvor vi strækker benene frem, flexer fødderne, trækker vejret ind, armene op over hovedet. Pust ud, se hvor langt du kan nå. Måske når du hele vejen ned, så du kan nå dine store tær. Træk vejret ind, pust ud og smelt ned her.
Giv lige så stille slip. Kom ned og ligge på ryggen. Og så tager vi lige og afslutter træningen her med savasana. Et øjeblik. Tag hælen ud i hoftebreddes afstand. Armen ud til siden. Lad dine fødder lige så stille bare hænge ud til hver side. Og prøv så bare at give slip på din vejrtrækning. Og mærk jorden under dig. Og bare at du kan give fuldstændig slip. Der er ikke nogen steder i kroppen, der arbejder nu. Når du er klar, så kan du blinke øjnene åbne. Lige så stille trille over på din højre side. Skub dig op og sidde. Og så vil jeg sige tusind tak, fordi du tog dig tid til dig selv i dag.